Goddag og velkommen til. I dag der skal vi lave pizzadej, og I får en masse fede tips og tricks. Velkommen i køkkenet. I dag der skal vi jo som sagt lave pizzadej, og det her det er ingredienserne, som vi skal bruge i dag. Vi starter jo med noget af det vigtigste, det er jo melet, og det vi bruger i dag, og man kan selvfølgelig også bruge noget andet, men det der er det bedste at bruge, det er det der hedder Tipo 00. Og det er fordi det mel, det er det fineste mel, og det er rigtig godt at bruge. Vi bruger selvfølgelig det hvedemel, fordi det bare giver et rigtig godt resultat. Så putter vi en lille smule sukker i, sådan så at gærcellerne de kan udvikle sig. Vi putter salt i, og vi putter selvfølgelig vand i, og så putter vi også lige en lille smule olie i. Vi starter her med cirka en halv liter vand, og det skal helst være lidt lunkent. Det må ikke være alt for koldt og heller ikke for varmt. Så putter vi cirka 18 gram frisk skær i, og det er fordi vi gerne vil spise pizza i dag. Man kan også putte meget mindre i, men så skal den bare hæve meget længere tid. Så tilføjer vi lige en lille smule sukker, for at gærcellerne ligesom har lidt at leve af. Og det er sådan set bare lige for at booste gæren. Inkorporerer vi det lige her. Sådan. Og så lader vi det faktisk bare lige stå lidt. Nu har vi lige mixet vandet og gæret og sukkeret. Så nu lader vi det lige stå lidt og se om gæren den er i live. Anden del det er at vi siger godt. Nu putter vi lidt af melen i af gangen. Og så sætter vi det over på håndmixeren. Og så lader vi det køre lidt, så det er ligesom den første gang. Når det ligesom er inkorporeret rigtig godt, så putter vi salt i. Fordi salten det ødelægger faktisk gæren normalt. Så derfor så putter jeg salten i lidt senere, for at være sikker på, at den ikke ødelægger helt. Jeg putter lige lidt mel i, for at give gæren noget at begynde at arbejde med. Nu ved vi, at gæren den virker, så nu putter vi cirka halvdelen af melet op i og tilføjer olien. Og så sætter vi det simpelthen over og giver det noget mix over på den gamle maskine her. Jeg ælter lige dejen en lille smule her, for at få klumperne ud. Nu kommer dejen over på maskinen, for lige at blive rørt rigtig godt igennem. Og så er der nogle ting, der er rigtig vigtigt for at undgå madforgiftning. Det er blandt andet sådan som dejen den ser ud nu, så er den stadigvæk lidt for våd, så vi skal lige have lidt mere mel i. Nu er dejen færdig over på mixeren. Den mangler stadigvæk en del endnu, men nu lader vi den lige stå og hvile og trække, og så arbejder vi videre med den bagefter. Og den skal stå og hvile i cirka 10 minutter. Vi putter lige et vådt tørklæde, det hedder viskestykke, et vådt viskestykke henover. Næste stadie, nu har dejen lige stået og trukket lidt, og det er at vi putter lige noget af det mel, som jeg ikke fik brugt endnu. Og det er heller ikke sikkert, at når vi bruger det hele. Putter vi ned på bordet.
og så begynder vi at ælte dejen. Det jeg plejer at gøre, det er, at jeg plejer at ælte den først i maskinen, og så ælter jeg den færdig i hånden bagefter. Man kan selvfølgelig vælge bare at fortsætte over i maskinen, eller man kan vælge at gøre det hele i hånden. Jeg kan godt lide at have dejen mellem fingrene, så derfor så slutter jeg altid af med at ælte i hånden. Hvordan du ælter, det er op til dig selv. Der er mange forskellige teknikker sikkert. Man kan både sådan klaske den lidt ned i for at få nedbrudt gluten og så videre. Man kan også bare give den nogle gode tæsk, ligesom jeg gør her. Når man så har æltet den i cirka 5-10 minutter, så kan man sådan lige pakke den lidt sammen. Sådan. Og så lægger man lige det våde klæde henover igen. Og så lader vi den stå og trække igen, cirka 5-10 minutter. Så har dejen stået og hvilet i 5-10 minutter, og vi kan jo lige prøve at kigge på, hvordan det ser ud. Det ser faktisk rigtig godt ud, men vi ælter den altså lige en gang mere. Når man ælter sin dej, så skal man egentlig behandle sin dej, ligesom man behandler en kvinde. Så man skal være nænsom og elegant omkring hende. Men hun skal altså også lige have et lille klap en gang imellem i ny og næ. Så er dejen blevet æltet for anden gang, og nu lægger vi lige et vådt klæde hen over den, og så kigger vi til den igen om 5-10 minutter. Nu har dejen stået og hvilet sig lidt efter, at vi æltede den anden gang, og nu skal den egentlig stilles til hævning. Vi putter lidt olie op i, for at den ikke hænger fast i skålen, og det er sådan set det. Altså jeg ved jo godt, at du er utilfreds med dit udseende, og du føler dig sådan lidt oppustet og hævet i det, men du skal bare vide, at du er virkelig smuk, og altså din hud, det er jo ligesom en englehud. På trods af, at du har været igennem rigtig mange forskellige ting, og har virkelig fået nogle knups undervejs, så skal du bare vide, at du er god nok, som du er. Og vi elsker dig meget, meget højt. Det gør vi altså virkelig. Det har været sådan lidt en kompleks opskrift, den her pizzadej, så derfor så vil vi gerne lige fortælle en hurtig sådan fremgangsmåde, hvordan det egentlig var, vi gjorde. Vi tog ingredienserne, puttede dem op i skålen, over i mixeren, tilføjede halvdelen af melen og salten lidt senere, og så tog vi den over på bordet, hvor vi æltede den og lagde et vådt viskestykke henover, lod den hvile, tog viskestykket af, æltede igen, viskestykket på, og lod den hvile, og æltede igen måske, og tog viskestykket af, og så står den til hævning. Og det er sådan, vi gjorde det. Hvis man skal bruge pizzaen den samme dag, man laver den, altså dejen, så vil jeg anbefale, at den står ved stuetemperatur cirka 4-6 timer og hæver. Hvis det var i køleskab, så måske 12-14. Tak fordi I så med i dag, hvor vi har lavet pizzadej. Husk, hvis I kan lide vores video, så like og subscribe. Og hvis I selv laver pizzadejen derhjemme, så skriv i kommentarfeltet om, hvordan det er gået. Det vil vi rigtig gerne høre.